Kasper. Det, som der gør dig til en unik fodboldtræner, det er, at du ser menneskeform på fodboldspillerne, men samtidig er sindssygt ambitiøs. Vil vinde for enhver pris. Og det bedste eksempel er vel her til hjemme i sommer, hvor vi gik igennem noget som hold, som vi forhåbentlig aldrig kommer til at opleve igen. Men du redder os ud af stormen, og kaptajn over det hele, og det er så følelsen af, at det var okay at spille fodbold. Så det tror jeg er det bedste eksempel for mig. Jeg tror, jeg snakker med hele holdet, så det er der ikke særlig mange, der har, og det sætter vi stor pris på. Altså, det er jo selvfølgelig super glad for os, og super stolt over. Det er klart, at det her det er noget, man gør i fællesskab. Jeg er glad for, at selvfølgelig at få det i ord fra en fantastisk anfører for Danmark. Ikke bare anfører, men også en super menneske og en god spiller. Men det betyder noget, at der er en god sammenhæng, selvfølgelig, mellem os og staten og så videre. Det betyder noget, de ord, så det gør mig da selvfølgelig glad.